Moin. Det er godt, I kom. Det ser sgu godt ud, der er blevet fyldt op. Vi har ellers været lidt nervøse, lidt betænkte ved, om vi kunne få fyldt salen op igen. Det lykkedes sgu. Det er godt. Og jeg tror, en af årsagerne til, at vi fik fyldt op i dag, det kunne godt skyldes den her lille sag. Ugeavisen. 14 dage siden. Jeg ved ikke, om I læste. Ugeavisen, de lover striber. Striber stang. Men det er hjælp sgu. Så kom der gang i salget. Hvilket pres. Ja, men nu er jeg desværre nok nødt til at komme med et dementi. En rettelse til Ugeavisens forside. Vi har ikke nogen striber. Der er ikke nogen striberstang. Er I skuffet eller hvad? Nej. Ja, I ser sgu lidt skuffet ud. Det er især den mandlige del. Ja, okay. Ja, ja, jeg er sgu også selv lidt skuffet. Nå, ingen striberstang. Ingen striber. Men til gengæld, så har vi 10 veloplagte stand-upper. En god blanding af alt muligt. Det er tryllekunst. Det er sønderjysk sang og you name it. Skal vi ikke bare komme i gang? Den første på scenen, George Palfy. En af de lidt mere rutinerende. Hej. Nå, hvem har været til open mic før? Klap! Ja, der var lidt. Er nogen, der har prøvet at være til andre open mics end her? Ja, okay. Så ved I også, hvad det går ud på i dag. I dag så har vi 10 fantastiske mennesker, og inklusive mig. Vi skal på scenen, og vi skal øve det materiale, som vi har prøvet derhjemme. Så lige om lidt, så starter showet. Jeg vil bare lige forklare lidt, hvad det egentlig lige går ud på det her. Og så kommer vi herop, og så skal vi fortælle en joke. Og så skal I klappe. Og så skal vi fortælle en joke mere. Og så skal I klappe. Og det bliver vi ved, indtil vi ikke har mere at sige. Så det skal vi lige prøve. Okay, nu leger vi bare. Vi leger lige. Åh, nu har jeg sagt en sjov joke. Nu skal I klappe. Fedt, mand. Det kan jeg godt finde ud af. Og nu hvor jeg kan se, I kan finde ud af det, skal I fandme også gøre det. Fordi det giver så meget power til den, der står heroppe, når I klapper og synes, det er sjovt. Så hvis I står på nippet og synes, ah, det var måske ikke lige helt så fed en joke, den der. Så kan I jo lige tænke, de er også nye. Så lad mig lige klap. Okay, aftalt. Fedt. Man må gerne tage notater med op. Man skal have man kan få lov til at få testet det materiale. Man kan se, hvordan publikum reagerer på det. En stor legeplads. Vi skal bare have det sjovt. Den næste på scenen. Nikolaj Lagoni. Nu skal vi se lidt trylleri og lidt standard. Det har jeg folk til. Ja, nå, god aften, Sønderborg. Åh, det er så godt at være her, mand. Åh, jeg glæder mig virkelig, virkelig meget. Men jeg er også ked af at sige det. Vi har ingen tid at spille, så vi starter altså lige på. Og hårdt. Lad os se en gang. Herren hernede med det der... Åh oh, nej, han har set mig ansigtsudtryk. Hvad hedder du? Søren. Hvad siger du? Søren. Søren. Pege på en sok. Den her? Yes. Søren, er du sikker? Sørens sok. Søren, jeg er virkelig glad for, at du ikke valgte den her sok. For hvis du havde gjort det, så havde det her gjort hernas. Ja, så er vi i gang! Ja! Ja! Åh!
Jeg er fed energi, Sønderborg, ikke? Og jeg står og fægter aggressivt i luften af jer med en kniv. Det er måske ikke den bedste start på showet. Det undskyld jeg. Det undskyld jeg. Det er også bare... Jeg er så opstemt for at være her, mand. I drømmer ikke om, hvor nederen det har været ikke at kunne optræde for et rigtigt publikum i 2 år på grund af corona og nedlukninger og lockdown. Og I ved ikke hvad. Altså, jeg er bare... hvis jeg skal være helt ærlig, altså, jeg er som en ko på græs, altså, eller jeg er som et æren, der har fundet en nød, eller som Jeppe Kofod til en børnefødselsdag. Jeg er bare så glad for at være her, mand. Altså, det er helt vildt, det er helt vildt, ja. Og prøv at høre, ligesom koen og Jeppe Kofod, så er jeg bare tip-top klar til at blive malket for alt, hvad jeg har. Det var relativt klamt sagt, det der. Det ved jeg godt, Okay, for det er faktisk også et problem for mig. Jeg er socialt akavet. Altså, jeg kan ikke de der menneskelige interaktioner med folk. Under corona, der mistede jeg alle mine skills inden for samtale og small talk og sådan noget. Det var specielt slemt, da vi lukkede op igen. Og vi skulle ud og small talk med folk igen, når man skulle forholde sig til et andet menneskes eksistens og alt det der kedelige noget, I ved. Og der var lige et par uger efter genåbningen, hvor mine sociale interaktioner, de lå på et meget lavt niveau. Det var altid sådan noget med, hvis jeg mødte et andet menneske og skulle kunne small talk med dem, det var altid sådan noget med... Hvem er der? Hvem er så din yndlingsserie, morter? Og det ved jeg ikke, om I kan forestille jer. Det er bare totalt akavet for begge parter at skulle stå i den situation. Skulle du til at svare på spørgsmålet? Søren. Det ved jeg faktisk altid ikke, hvad havde mest akavet mig, der stiller spørgsmålet, hvis Søren bare havde kigget op på mig iskold i stemmen med et dødt blik i øjnene og sagt Ted Bundy, hvad med din? Jeg er jo mere en Charles Manson-type, men det er bare mig. Sådan er vi så forskellige. Undskyld, Søren, du ser fint nok. Fedt. Det er en samtale, jeg godt gider her. Undskyld, nu har jeg sådan et billede af Søren, at hjemme dig, der er sådan idolplakater med seriemorder på i væggen og alt muligt. Det er frygteligt. Undskyld. Jeg ved ikke engang, hvor man skulle få dem fra. De har vel sikkert nogle ugeblade målrettet den målgruppe, eller et eller andet. Os med rovmor, eller vi mordere, femina, alle psykopatbladene. Der er 2 måder, man kan lave den joke på. Den ene er, hvor publikum klapper, den anden er, som vi lige gjorde. Prøv at høre, det skal ikke kun handle om, hvor dårligt og hvor nederen det har været under corona, for det har også været skide godt. Specielt det her med, at vi tager med os i fremtiden, det her med de gode hygiejnevaner, det her med, at vi er lidt mere opmærksom på at holde afstand til hinanden og sådan noget, det synes jeg, det er skide godt. Også fremadrettet, når der ikke er corona. Jeg synes da også, det kan tage en lille smule overhånd en gang imellem. Lad være lidt hysterisk. Altså, jeg har en meget sjov episode fra den første genåbning. Der var jeg i byen, og det var i den der periode, hvor vi stadigvæk var sådan lidt i limbo med, hvordan man skulle forholde sig til hinanden og alt det her hygiejne. Der var sprit over det hele, men så ud på herretoilettet, så er der en kondomautomat. Og normalt, når de hænger sådan et sted, så hænger de der bare, egentlig bare til pynt, altså det er ikke fordi, de virker eller noget. Men på den her, der sad der så et skilt påklistret, hvor der stod kondomer, 1 kronestykke. Så jeg smed en 5'er i. Forventede 5 kondomer. Jeg fik den her. Og nu ved jeg ikke med jer, men ærligt sagt, jeg ved sgu ikke rigtig, hvad meningen er. Altså, skal jeg bruge den 5 gange med en pige, eller 1 gang med mig selv? Jeg ved sgu da ikke. Jeg har stadigvæk ikke fundet ud af det. Det har faktisk været skide fedt med corona, hvis jeg skal være helt ærlig. Specielt i min profession som tryllekunstner, fordi når man er lidt socialt akavet og alt det der, så er det skide godt lige at kunne trække sig ind til sig selv, få noget isolation, få noget fred og ro for andre mennesker, og så kan jeg bruge en tid på at lære nogle masse forskellige tricks, nye greb, nye teknikker,
alt muligt. Det synes jeg er mega fedt. Specielt fordi, ja, okay, helt ærligt, mellem dig og jer. Jeg er ikke så god en teknisk tryllekunstner. Altså, jeg gad godt at være sådan en, der kunne jonglere med kort og bare være fingerfærdighed og behendighedsteknik på sådan et højt rundklagniveau. Det kan jeg slet ikke, okay? Tro mig. Hvis jeg virkelig havde så hurtige fingre, så var jeg ikke single. Men... Så kom da med det! Men ved I hvad? Jeg har faktisk lært et helt nyt trick, som jeg godt vil vise for jer. Verdenspremiere. Hvad siger I til det, Sønderborg? Ja. Mine damer og herrer. Marie Kiks. Mine damer og herrer, her kom. Mine damer og herrer, jeg vil få den her Marie Kiks til at forsvinde. Og bare rolig, jeg vil ikke gøre det der plat, hvor man spiser den. Det her, det er seriøst. Alt hvad man skal gøre er bare at man tager kiksen sådan her. Men hvis jeg lige drysser noget tryllestøv over, så svinder den. Håber I hygger jer, det gør jeg. Prøv at, jeg ved godt, hvorfor I klapper det der. Det er jo ikke skide imponerende, vel? Det er bare et billig grin, ikke? Det er ikke det, I kom for, vel? I kom for kvalitetsunderholdning, ikke? Jeg leverer. Fra nu af. Mine damer og herrer, jeg har faktisk taget noget andet med, som jeg håber kan være en lille smule mere imponerende, end det, jeg har lavet indtil videre. I papirsposen her, der har jeg en artefakt, der er blevet nedarvet til mig i generationer til generationer. Mine damer og herrer, dette er en professorterning. Men det er ikke bare en hvilken som helst professorterning. Den her professorterning kommer fra en magisk og mystisk dimension fra det hinsides. Fætter B.R. Altså, whatever. Det er fint. Det er finere. Men prøv at høre. Jeg fandt ud af noget under corona-isolationen. Og det var, at sådan en professorterning her, ikke? Den er der faktisk nøglen til hele vores eksistens. Det her, det er en lille bouillon-terning af livets muligheder. Og jeg ved godt, hvad I tænker. Det er helt endeværet. Lige præcis. I tænker ligesom hende, ikke? Rigner mig direkte op i mit åbne ansigt, ikke? Men prøv at høre. Prøv at tænke på, vi lever i en verden. Vi lever i en verden lige nu, ikke? Hvor der er nogle steder i verden er en public service opgave at skulle vise sin befolkning, hvordan man laver molotov cocktails. Prøv at høre. Der er problemer, der ikke kan løses. Okay? Og nogle gange så kan man stirre sig så meget blind på de her problemer, at man tror, at der ikke er nogen løsning. Og jo mere man prøver at arbejde med det, jo værre bliver det. Men hvis man måske retter fokus et andet sted, og ikke nødvendigvis tænker så meget, så kan det måske se ud som om, bare lidt hen ad vejen, at problemerne løser sig. Måske ikke permanent, men måske får man en eller anden form for løsning. Ja, det er meget fedt, ikke? Jeg har faktisk to terninger. Søren Vøvand, nu var du så sød at hjælpe mig i går, ikke? Eller lige for lidt siden, ikke i går. Hvad var det, du hed igen? Søren? Jeg kaster tærningen til dig. Rig. Søren, tærning om bag ryggen. Tærning om bag ryggen. Du har nu 10 sekunder til at løse den. Vi sætter alle sammen ned! 10! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Søren Kassen, løs tændinger for mig! Det var du pænt dårligt til, hva'? Ved du hvad?
nu taler vi om det her med løsninger, ikke? Jeg tror på, at nogle gange er der en nem løsning og en svær løsning. Og den svære løsning kan måske være nogle gange endnu mere imponerende end den lette løsning. Fordi, jeg ved ikke, om I kan prøve at se det her, men jeg tror faktisk, der er en af siden, der matcher på min terning. Og ved I hvad? Der er faktisk to sider, der matcher. Der er tre sider, der matcher. Der er fire sider, der matcher. Søren, der er fem sider, der matcher. Der er seks sider, der matcher. Søren! Mine damer og herrer, tusind tak. Det var alt for mig. Giv et stort antal slag. Søren, hvad er det for? Tak til Nikolaj. Jeg synes, der ligger lidt kiks herop. Ved du, hvem der skal støvsuge bagefter? Nå, så skal vi have det næste på scenen. Christina Rasmussen. Ja, som sagt, så hedder jeg Christina, og jeg er mor til tre børn. Nej, det kan man godt nok ikke se, jo det der. Du er der som en strik i luft. Jo, det kan man så godt. Jeg kan. Altså, inden jeg fik børn, der havde jeg en BH-størrelse, der hed WD75. Nu er de så skrumpet ind til en B75. Og så snakker vi ikke mere om det. Det bliver ikke større. Så jeg har sådan overvejet, om jeg skulle begynde at få brystet ligesom Linse Kessler. Men så har hun så lavet så et program, hvor man følger hende, hvordan hendes operation er gået efterfølgende. Så jeg tænker bare, at jeg måske skal bare være tilfreds med mine bryster, som nogle gange skal lige tegnes op, hvor de er henne. Og så tænker jeg da også, at det er en god søndagsbeskæftigelse for mine børn. Jeg har to drenge, en dreng på 7, en pige på 5 og en dreng på 2 år. Nej, så har du da godt nok fundet en trip-trap-trapsko. No shit, Sherlock. Og jeg knuser hånden på hjertet, så knus elsker jeg dem helt vildt højt. Og især når de sådan siger, at jeg har større overarm i min mand. Det er så nok heller ikke så feministisk at rende rundt med. Men altså, det kan altså også godt være et mysterium en gang imellem. For her den ene dag, der skulle vi så sende lille Freja afsted på til fødselsdagsfest ved hendes veninde. Og hun har jo så taget sin lille Elsa-kjole på. La la la, lad det ske, lad det ske. Og den er sådan lidt kortærmet. Så jeg siger så til hende, Freja, jeg vil gerne have, at du lige tager en cardigan på. Den lyserøde er ikke ren, så du er nødt til at tage den sort på. Freja, du kan også bare klæde ud som Chewbacca. Det er også bare helt okay. Altså, 1, du kommer ikke til at fryse. Og 2, du indlever dig meget godt i rollen lige nu. Okay, den forstod hun så vist heller ikke. Så jeg tog bare cardigan af og skyndte mig ud i haven og brændte den. Hvad skulle jeg gøre? Ej, okay, det gjorde jeg ikke. Jeg tog den og puttede hende i pose, og så hun kunne tage den på ved fødselsdagfesten, hvis hun gik og frøs. Det var så bare heller ikke godt nok, for undervejs ud der, så gik hun med sit Chewbacca-sprog. Farvel, lille skat. God fødselsdagsfest. Ja, hun sendte så hende afsted med min mand. Og jeg gik så desperat ud på toilettet for lige at se, om jeg nu også huskede at tage p-pillen her til morgen. Det havde jeg heldigvis. Børn er skønne. Og så er deres følelser. Min dreng på 7, han kan lige pludselig komme til at tænke på, at han har et marsvin derhjemme, når vi sådan er uden bys. Jeg savner mit marsvin, pjuske. Okay. Altså,
Det er meget svin. Jeg går og passer hver dag. Giver rent, gør rent ved og giver mad. Og nu så med hver dag. Er det meget svin, vi snakker om? Jamen okay, så må vi da hellere komme hjem til lille Pjuske. Og så kommer vi hjem, og han løber ind og glæder. Løber direkte forbi lille Pjuske. Ja, okay. Det er så der, jeg overvejer, om jeg skulle bytte dem ud med to dåser forlorene skildpadder. Altså, om de overhovedet vil lægge mærke til det. Det er både billigere og nemmere. Og så hvis vi en dag bliver sultne og løber tør for mad, jamen, så ved jeg, hvor der to dåser forlorene skildpadder ligger henne. Jeg elsker og hader Instagram. Altså, det er sådan lidt tissemandsmåling, og mit liv er bare bedre end dit liv lige nu. Men der følger jeg også nogle kendte personer. Og den ene af dem, det er sådan Masha Wang. Jeg ved ikke lige, hvorfor det skulle være Masha Wang. Det blev det bare. Men så når jeg sådan kigger på hendes billeder, og sådan lagt dem op, så kan jeg godt begynde at tænke, når hun sådan går rundt på de der strandkanter og bare glæder. Åh, det er bare så godt det hele, og min bryst er bare helt perfekte. Så kan jeg godt begynde at tænke, har hun sådan en fotograf med sig, eller har hun bare en meget tålmodig kæreste med sig, som er bare helt vildt god til at tage de der billeder der? For jeg skal da bare virkelig være heldig, hvis min mand han bare tager et billede, når vi er afsted på ferie, eller på tur med mig og børnene. Og hvis det så endelig sker, jamen så er det sådan, hvor jeg ligger og sover med sovl ud af munden, og børnene hopper rundt på mig. Ja. Har du haft en god ferie? Ja, tak. Det har jeg da. Den ene dag, så snakkede mig og mine kollegaer om, at de har sådan de der fancy alarmer indstillet, og kameraer og infrarød lys, og jeg ved ikke alt hvad. Og så siger jeg, det har vi ikke. Vi har Lego-klodser, Barbie-dukker, Lego-scooter, togbaner, you name it, flyvende over alt på gulvet. Altså, der er ikke et gulvstykke, hvor der ikke er legetøj på. Altså, men til gengæld så er hylderne tomme. Og jeg tænker, vi kender jo alle sammen den følelse, hvordan det er at træde på en Lego-klods. Der er ikke en tyv, der vil overleve det. Jeg tror ikke engang, han ville kunne komme ind, fordi at når han så vores entré, jamen gulvet, det blev en knagerække for børnene. Altså alt ligger der. Sko, skoletaske, tøj, overtøj, en flyverdragt. Altså man kan sådan, der er så der, hvor jeg føler mig så krummes mor. Sådan når jeg skal komme balancerende ind med to poser, overfyldte indkøbsposer, og så måske en barn på armen. Og jeg skal bare balancere igennem det der rodet der. Nogle gange så kan jeg sådan danne sådan en sti. Så har jeg sådan danne sådan en sti for at kunne komme ind i huset. Men jeg er også bange for at rode gulvet. Fordi jeg vil helst ikke ende med en brækket ankel. Nu rydder jeg scenen. Tusind tak for jeres tid. Panorama, open mic. Nogen har prøvet det før, og andre ikke prøvet det før. Christina har ikke prøvet det før, og hun gjorde det fandme godt. Den næste på scenen, det er en, der kommer fra, han kommer fra Poetry Slam-verdenen. Han har optrådt mange steder i Danmark og i Tyskland. Lad os byde Pelle Singel velkommen på scenen. Jeg vil faktisk gerne starte med at sige undskyld. Mest fordi, at hvis I kommer til at grine, fordi jeg er typen, der mest skriver sådan noget, der har rødder i det melankolske, det der er lidt dystert. For den sidste tekst, jeg har skrevet, den hedder Scenen og Bedemanden. Og der tænker jeg, den hører ikke rigtig hjemme her. Men til gengæld, så indimellem, så kommer det altså også noget sjovt. Og hvis det er tilfældet i aften, at I ikke synes, det er særlig sjovt, det jeg laver,
så kan man jo på den anden side sige, at så har jeg været en form for pauseklon, der har gjort, at I lige kunne få en grinepause, fordi ømme mavemuskler er ikke så rart. Jeg kan allerede høre nu, at det ikke ender så galt, som jeg frygtede, så det er jeg meget glad for. Så jeg vil egentlig starte med at fortælle, hvorfor jeg ikke flyver på første klasse. Fordi jeg kunne i og for sig godt tjene pengene, hvis jeg virkelig ville det. Men hvis jeg ville sidde på første klasse, så ville jeg ikke nyde det. Jeg ville sidde og tænke på, hvor mange franske hotdogs med ketchup, jeg kunne få i stedet for. Så ville jeg sidde, og det var en fransk hotdog med ketchup. Det var nummer 2 franske hotdog med ketchup. Det var nummer 3 franske hotdog med ketchup. Og så lander man, og så er man jo gået glip af alt det, hvad første klasse nu indebærer. Så det jeg hellere vil, det er at sidde på den billigste af den billigste klasse. Selvom der er høns og æg, der triller rundt omkring. Fordi så kan jeg jo trøste mig selv med at give mig selv det der kram, og tænke på, hvor mange franske hotdogs med ketchup jeg ligesom nu har til gode. Men lidt den største grund, hvorfor. Altså, jeg har da ikke lyst til at betale mere for min død. Fordi, altså hvis det nu går så galt, så kan jeg da nøjes med en plovmand frem for de der par tusind, eller hvad det nu koster at flyve på første klasse. Ja. Og nu hvor Tour de France kommer til Danmark og til Sønderborg, så sparer man nemlig endnu mere, for nu kan man i de fleste tilfælde gå hen og se Tour de France. Og jeg vil sådan set egentlig starte min fortælling i mit drivhus. Og så tænker I, hvad har dit drivhus sammen med Tour de France at gøre? Og jeg kunne egentlig godt sidde og tænke, sig mig, dyrker du et eller andet, en eller anden form for doping, som du sælger på det sorte marked? Nej, det gør jeg ikke. Jeg har sådan nogle insektfælder hængende. Og de her insektfælder, de virker på den måde, at insekterne de bliver tiltrukket af den gule farve, så de sætter sig på insektfælderne frem for at spise mine grøntsager og frugter. Broen i Sønderborg er allerede begyndt at blive gul. Og det er igen udgifter. Udgifter. Jeg tænker bare på, når de allerede begynder nu, og Tour de France kommer først om flere måneder, så må den da være ved af alle de der mågeskid, der kommer på broen. Og så har man betalt penge for, at den skulle være gul, så bliver den ved. Og nu hvor de her insekter, de bliver tiltrukket af gul, så kan det være, at den ender med at blive helt sort. Eller gul med sorte prikker, eller gul og sort stribet. Eller de har nok heller ikke engang tænkt på, hvis der nu kommer en form for insektinvasion plage lige der, fordi de vil måske også gerne se Tour de France. Og så kan insekterne se, det er der, det foregår, fordi der er den gule bro. Og så kunne de jo i og for sig ende i et massestyrt på broen. Fordi at cykelrutterne, de får jo insekterne ind alle mulige steder, og det kan I kaos. Og man kan jo sige nu, hvor man har så meget fokus på doping og alt det der. Altså hvad nu hvis, at cykelrutter nummer 1, der kommer først i mål, har flere insekter på sig, end den, der kommer som nummer 2? Altså, er det ikke en form for insektdoping? Fordi insekter, de blafrer sådan en lille smule med vingerne. Så det burde man jo passe lidt på med.
så nu vil jeg gå over til det, ligesom lidt det tema, jeg kommer fra, Poetry Slam. For jeg har en bog med, og den ligger hernede, og den skal jeg bruge nu. Og på forsiden, ja, jeg kan lige starte med at sige temaet for den her antologi, som jeg har nogle tekster med i. Både sjove og dem, der ikke er så sjove, men vi tager jo selvfølgelig den, eller jeg tager selvfølgelig den sjove. Og temaet for den her antologi, ja, det er der et liv inden døden? Og på forsiden, der står døden, eller manden med læn, eller hvad man nu kalder den ting, ude i vandet. Og så er der tre personer på det her billede. Jeg er i hvert fald sikker på, at to af de her mennesker har tøj på. Men den ene kan jeg godt blive lidt i tvivl om, om det er skygger, eller om det er kønsbehåring. Men nu tror jeg, at det nok er en lille bitte badedragt, fordi det er et meget sobert billede, så hvis to har tøj på, hvorfor skulle den sidste så ikke også have? Så fordi poesi, der tænker de fleste, det er sådan noget kedeligt noget. Det er sådan noget, hvor, ja, det er sådan en bog, der er faldet ned af reolen, som ligger støvet på biblioteket, som aldrig bliver set, når den først er faldet ned. Men poesi er i det hele. I kunne give mig hvilken som helst tekst, om det var en bong fra Netto eller et eller andet, og så kan jeg læse det op på en poetisk måde, fordi poesi er ligesom det, man lægger i det. Og den her tekst, den hedder En kaktushamster. Og de fleste af jer fra publikummet har haft besøg af sådan en kaktushamster. Nogle har måske flere gange, eller nogen har flere gange, og andre har ikke. Ja, vi skal passe lidt på med at grine, fordi at den er ikke særlig sjov. Den er virkelig mega nøjeren. Så, nu vil jeg begynde på digtet. Skibet sejlede på spejlet af appelsinsaft. Fantastisk morgen. Indtil kaktushamsteren ankom. Tyngdekraften ophæves op igennem skyerne ud i rummet. Svæver jeg roterende ind i et sort hul. Roterer ind i elendighed. Undrer mig, at sandet i Sahara kan holde ud at være der. Ulideligt at tænke på. Tak nemlig for, at jeg slipper om nogle timer. Indtørret knastør kaktus. Sure sidste procenter af væskebalancen. Lever billedet af den triste, hjælpeløse indtørret blomst i vinduet. Tikken fra uret er en alt for voldsom rytme. Det at tænke klart er en ekstremsport. Bare det at trække vejret. En let brise spiser kroppen, forvandles til en storm på havet. Jeg tager badet langsommere end et alderdomssvækket mumificeret dovendyr. Jeg føler, jeg er en snitsel, der har fået smæk med kødhammeren. Mine indvolde er udkogte kartofler, der glider rundt i bananskræller. Og galskaben, den fortsætter på den sidste side. Lyander er et forfærdeligt syn, når de triller ned af bordet. Inde i mit hoved, der løber hamsteren i dens hjul. Roterer min hjerne. Ønsker snart, den punkterer. Jeg føler, jeg har mistet evnen til at skrive poesi. Min hjerne er fattig, popper pophorn. Husene har for mange vinduer og slår tankerne i fragmenter. Skyerne er for fluffy, jeg får følelsen af vat i munden. Ulækkert at kigge på tegneseriefigurer indtage ædelse. Jeg lugter autentisk mad. For det dårligt af detaljerne. Alt er krydderier til elendighed. Jeg kaster så meget op, jeg forventer et opkald fra rensningsanlægget. Enten en skideballe for at gøre vandet for uhygiejnisk. Eller for at spørge, om jeg er okay. Jeg er lige til skraldespanden. Tømmermænd. Jeg gør det. Aldrig mere. Mental underskrift på, at jeg aldrig gør det igen. Men ja, jeg skrev under på det forkerte papir. Så den der kaktushamster, den kommer på visit igen. Pas nu godt på jer selv. Tak for nu. Så fik vi lige mødt Poetry Slam-verden, krydret lidt med noget stand-up. Det var godt.
Så skal vi i gang med den sidste her i første sæt. Og så vil jeg lige sige, når han så er færdig, så er der en pause på cirka 20 minutter. Og der kan man købe drikkevarer lige her uden for døren her. Man kan også gå ned i foyeren og købe chips og popcorn og alt andet. Så der er flere muligheder for at hygge sig i pausen. Lad os få den næste på scenen, en spralleband fra Sydals. Mikkel Klinge Vandkær Thomsen. Det er kæft, Rosa. Hej. Fedt at se jer. Yes, så kan vi. Hej. Er I friske? Ja. Fedt. For det er jeg ikke. Jeg har sovet helvedes til en nat. Og det er sgu ikke, fordi jeg var nervøs. Det er det ikke, men... jeg kom sgu til at spise noget kage i går aftes. Og det kan jeg lige så godt indrømme. Det kan ske for den bedste. Og det er jo lidt noget lort, fordi at sukker og søvn hænger jo bare fantastisk dårligt sammen. Også fordi, altså hver eneste gang, man går i gang med sådan noget kage, så lyver man for sig selv fuldstændig. Jeg står og kigger på den og tænker... Åh ja, det var bare et enkelt stykke. Det er aldrig bare et stykke. Men i hvert fald en hel plade drømkage senere, og så var jeg selvfølgelig rimelig godt op med sukker. Og så er der jo det, at når man får indtaget det her sukker, du bliver helt højt på det skidt. Det er jo et decideret sukkerchok, så jeg bliver jo restløs og energisk, og kan jo slet ikke falde til ro. Og når du så egentlig er forbi det her sukkerchok, og det ligesom har aftaget sig, så står du med det fuldstændig modsatte problem. Fordi så bliver du træt, og dvask, og søvnig, og... Så gælder det jo bare med at time det rigtigt. Jamen altså, bund en pose hej, hvor mix lige en halv time inden du skal i seng. Og så lige se, om det har aftaget sig til den tid. Ligge sig i seng, og så se nogenlunde sådan her ud. Okay, den skulle måske lige have 10 minutter mere. Og så prøver man så, man prøver sig lidt fremad, ikke? Og så måske en eller anden dag, så har du fundet den helt rigtige timing. Og så ser det i stedet for sådan her ud, når du skal gå i seng. Og så ved man, at den er der. Ja, men hvad nu skal I høre? Jeg har faktisk sådan, at jeg kan rigtig godt lide at være personlig med mit publikum. Og derfor så synes jeg, at vi lige skal tage en hurtig navnerunde. Bare lige for at se, hvem der er her. Ja. Jeg tror sgu bare, at vi tager det et navn ad gangen på den danske navneliste. Og så må vi lige kunne se alt efter, hvem der er her. Yes. Skal vi se. Ja. Yes. Okay. Andrea. Ja, fantastisk. Godt at se dig. Yes. Alfred? Nej. Tredje gang i den her uge. Det er kraftigt. Magnus? Er Magnus her? Yes, han sidder deroppe. Det er godt. Der er du også brug for med det fravær. Hold kæft. Altså, der er cirka 60.000 danske navne, så jeg håber fandme, I sidder godt. Nu skal I høre, jeg har et ar på næsen, og jeg har generelt en del skrammer, men lige den er, der er sgu en lidt sjov historie bag det. Det er sådan, i folkeskolen ude i skolegården, der havde vi en leg, der hedder Sidste mand rør den. Og når man bliver lidt ældre, så skulle den måske hedde noget andet. Jeg er ikke helt stueren, der var ikke helt god på skolegården, når jeg lige kom en lærer over og spurgte, nå unger, hvad leger I så? Ja, vi der er Sidste mand rør den, og Sofie tabt. Hå, det er bare i år. Hvad sagde du? Men i hvert fald, den her leg, den gik ud på, at når man har leget med en bold i frikvarteret, så handlede det så om, at den bold, som man så har leget med, når klokken den ringede ind, skulle man så kaste efter hinanden. Og så var mænden, der havde rørt bolden sidst, når man kom ind i klassen, havde så tabt. Og tro mig, du havde ikke lyst til at tabe. Fordi, hvis det var dig, der tabte, og det var dig, der havde rørt bolden sidst, når jeg kom ind, så var det dig, der skulle tage bolden.
og lægge den i kurven. Ja, det var nogle nådesløse børn. Men i hvert fald, det er en frikvarter her, og der leger jeg så noget håndbold med nogle venner. Og vi har det sjovt, og vi hygger os og prikker lidt til hinanden, som gode venner jo gør. Og så ringede klokken. Så var vi ikke venner mere. Krigsskud var skudt af. Jeg spænder ind mod klassen, mens ham, der har bolden, forsøger at tyre mig ned med en sådan kraft, at han burde have jagttegn, før at det var tilladt. Jeg når lige akkurat at undvige og kommer ind i klassen, men han var nådesløs. I skal tænke på, at den her leg, den tog vi virkelig alvorligt. Det galt om at presse så mange dyrebare sekunder ud af timen og ud af frikvarteret. Fordi hvis det var dig, der tabte, det var som at bære skammens kors ned i den kasse med bolde. Alle kiggede på en og vidste, ham der, han var ikke hurtig nok. Ham ville man ikke være. Så det der sker, det er, at jeg faktisk kommer op i klassen og ender i en situation, hvor ham, der har bolden, står lige ved siden af boldkurven, mens jeg står et par meter længere væk, og han stadig vælger, at det er mig, han vil kaste den efter. Nu handlede det ikke længere om, hvem der puttede den bold i kurven. Nu handlede det om blod. Så det der så sker, det er, at han tager sigte. Målet er sat. Og han kaster. Det eneste, jeg kan nå at gøre, det er at undvige. Bolden, det kommer flyvende mod mig med en voldsom hastighed. Den når lige at bryde lydmuren på vejen. Så jeg forsøger så at undvige. Men det er så her, at jeg opdager. Og nogen vil måske mene lidt for sent. At der står et bord lige foran mig. Og det bord, det står så gud perfekt, at jeg ikke bare kan nøjes med at knalde panden i bordet. Jeg får heller ikke lov til at misbruge helt. Nej, jeg får i stedet for lov til at være den heldige vinder af at bombardere næseryggen direkte ned i kanten på bordet. Så det gør jeg så. Og det ser nogenlunde sådan her ud. Fuck! Der ligger jeg så. Med blodet lige så stille rendende ned af ansigtet på mig. Folk i klassen var så småt begyndt at samle sig omkring mig. Åh, hvad så I det? Det så vidt ud. Hallo, film ham lige. Jeg tager fat i kraven på en af dem og kigger ham dybt i øjnene og siger: ramte bolden mig? Og mine damer her, det gjorde den ikke. Og jeg stod for at lægge bolden ned i kurven. Og det kostede kun en lille ar. Tusind tak for jeres tid. Det næste skal vi så lige have præsenteret. Og der skal vi have Mikkel til at præsentere det næste. Var det rigtigt forstået? Ja. Op på scenen. Hej du. Yes. Jeff Pedersen! Var det for plat? Jeg har 10 minutter, jeg brugte 30 sekunder på at få en anden mand op for at præsentere mig. Det var sjovt at være en time. Så havde jeg brugt de første 10 minutter på bare at have 12 mennesker op, præsentere hinanden, vente på at jeg kommer på. Så nu en mand, der gerne vil præsentere en anden mand, som vil præsentere en mand på en ethjulet cykel, som vil præsentere en talende hest, der vil præsentere Jeff. Så kan I se, så bliver det en lang aften, ikke? Mit fulde navn er Jeff Daniel Røn Pedersen. Og det jeg holder op med at bruge, fordi når jeg går på scenen, og bliver præsenteret som: nu kommer Jeff Daniel Røn Pedersen. Så bliver folk bare fyret og tænker: fanden, kommer der 3 komikere nu, eller hvad sker der? Åh ja, så det jeg holder op med. Nå, komiker nummer 10.
Hvad? Dem, der ikke er gået hjem, de skal i hvert fald tisse. Og dem, der ikke skal tisse, de skal tisse nu. Slutter det her. Nå, men jeg synes, det er et fedt setup. Biografen, scenen her foran den store skærm. Jeg synes, det kunne være... det kunne give god mening at snakke lidt om film. Min nummer et hadefilm i hele verden, det er 22 Jump Street. Når jeg siger til folk, hej, jeg hedder Jeff, hvad tror I så, jeg hører 4-5 gange? Nogen bud? Hvordan det? Channing Tatum har ødelagt mit liv. Fordi han i 22 Jump Street ikke kunne finde ud af at lave en undercover persona. Og panikket og sagde, my name is Jeff! Det er simpelthen forfærdeligt. Det har fulgt mig i snart 8 år, det her. Den her film er fra 2014. Jeg hører det stadigvæk på ugentlig basis. Det er så pissetræt. Så sent som i går, hvor jeg på arbejde, står sammen med en kollega og snakker sammen med ham. Bare fordi det blev en lille smule stille, så siger han, jo. My name is Jeff! Bare for at lukke luften. Ikke? Jeg synes, det er hårdt. Det synes jeg. Er der nogen, der hedder Mette? Prøv lige at klappe, hvis I hedder Mette. You know the struggle, ja? Er du nede med det? Hvad med det? Er du nede med det? Ja, det er godt. Det er okay, jeg hedder Jeff nu. Det er okay, jeg hedder Mette. Fordi hvis I hørte Benalf for nylig, så ved I, at Bettina, hun er herpes! Og det er alligevel lidt værre. Ja, super godt. Vi skal også snakke om film, jeg godt kan lide. En af mine yndlingsserier film, det er Fast and Furious. Yay! Yeah. Det er, de er simpelthen så fede, de film. Jeg elsker bare, når de skyder afsted i de der biler, og det bare siger... Det mest nede er bare, når man bagefter skal ud og køre i sin egen lille Hyundai i20. På Librian, ikke? Jeg er lige brændt koblingen af. Der er en scene især, som har som virkelig har ramt mig. Det er i, jeg tror det er 4, 5, 26'eren måske. Der er en scene her, hvor vi har ham her afroamerikaneren. Vi har ham her asiaten, så har vi ham her den skaldede bodybuilder, så har vi Brian O'Connor, a.k.a. Paul Walker. Han er min yndlings. De sidder på linje i hver deres politibil. De har lige lavet en lille coup, scoret kassen alle sammen. Så siger ham den ene, you guys wanna race next quarter mile. $1 million, winner takes all. Så tænker jeg, yes man, det er derfor vi ser de her film. Så de skyder afsted. Og det er med nos og hele pisse. De bruger, alle fire bruger samtlige 42 gear der i de her biler. Så I ved, nu kører de kraftedeme hurtigt. Den her scene er bare kun 1 minut og 3 sekunder, og jeg bliver rigtig skuffet for, at de skal gå så hurtigt. Men jeg beslutter mig for lige at så lige finde ud af, hvad er quarter mile, hvor langt er det egentlig? Quarter mile, det er 403 meter. Og de kører det på 1 minut og 3 sekunder. Jeg vil lige en gang at google verdensrekorden på 400 meter atletik, som holdes af Michael Johnson på 43 sekunder og 18. Jeg kan aldrig se den scene igen, uden bare se Michael Johnson løbe forbi dem. Ja. Skal vi brække det helt ned, så prøver vi lige at regne rundt en gang. De kører 400 meter, det tager 1 minut, så har de kørt i snit, hold nu fast, 24 km i timen på den her strækning. Ja, så er den film mest udlagt for jer. Det var så lidt. Da jeg startede med at gå i biografen tilbage i 2003, kan jeg huske, at jeg fik et program på, hvad der kørte i den sæson her. Og der kørte Terminator 3 med Arnold Schwarzenegger. I 2003. Senere samme år, der bliver han valgt som guvernør i Californien. En tilfældighed? Ja, tvivler. Han har jo gået all in
på sin valgkamp i Californien, på sin terminal. Er det ikke rigtigt? Bare gået ud og sagt, vote for me if you want to live. Get down with the Terminator as your governor. I'll be back as your leader. Mange tak. Ja, det er jo en ny verden, vi vågner op til nu her. Der er jo krig i Europa, og alting er anderledes nu. Så hvis man skal ringe til forsikringsselskabet nu, så kunne et opkald godt lyde sådan her. Hej, jeg har haft indbrud. Okay, hvor meget er du blevet stjålet for? 15.000 kroner. Jamen, hvordan er de kommet ind? Er det gennem døren, eller har de brækket vinduer op? Nej, de er kommet ind gennem et benzindæksel. De har stjålet 4 liter benzin. jeg har arbejdet i callcenterbranchen i mange år. Jeg sad på teknisk support. Jeg sad i 2014 også og kørte teknisk support. Så forestillingen er, eller kunderne ringte til mig, og jeg sagde, velkommen til teknisk support. Du taler med... Sådan snakker jeg. Det er lidt dumt, det er mig selv nu. Hvorfor laver han... Det er sådan her, jeg snakker, når jeg ikke er på scenen. Hej, jeg hedder Jeff. Det er det dummeste, I gør til en jobsamtale, at sige, har du virkelig nervøs, bare være dig selv? Jeg er fleksibel og omstillingsparat. Ja, det er sådan, jeg snakker. Nej, så kan nok forestille, når jeg tager telefonen, eller de ringer til mig, og jeg tager telefonen, så siger jeg, velkommen til Tech Support, du taler med Jeff. Hvor mange Beavis & Buttheads, jeg har haft i den anden ende, som siger, my name is Jeff. Det var en hård tid. Ah ja. Ja, men krig i Europa, og alting er jo bare anderledes. Er der nogen, der er bekendt med luksusfælden? Ja, prøv lige at klappe, hvis I er bekendt med luksusfælden. Ja, det er de fleste. Okay. Hvis I ikke er helt med, så er det program, hvor økonomer de, tager ud til folk, som har problemer med økonomi. De hjælper med at få styr på økonomien og lægge budget og sådan noget. De siger sådan nogle ting som, Jens, kan du se alle de her penge, du har brugt på japansk hentai-porno? Hvad med, at du brugte dem på mad til dine børn? I stedet for. Altså, det er sådan nogle typer, de er ude ved. Men de lægger budget til dem her, de er ude ved. Og det vil også helt anderledes ud nu. Nu vil det være, første post er mad. Her skal ligge 3.500 kroner. Det skal dække mad til dig, dine børn, dagligvarer, toiletpapir og mere. Den næste post er bolig. Det skal dække din lejlighed, toværelses, diverse reparationer og andet. Her skal ligge 3.800 kroner. Næste post, vi kommer til, er transport. Den skal dække de 4 km, du har frem og tilbage på arbejde hver dag. Her skal ligge 78.700 kroner. Nå ja. Nu går vi... Var der noget, du skulle lide? Nu går vi jo konfirmationstiden i møde. Er der mange, der skal til konfirmation? Nu har jeg prøvet at klap. Ja, så skal vi igennem de her festsange igen. Henrik har snakket lidt om den, eller Vito snakket lidt om den. Er det ikke altid sådan noget med, når vi kommer til festsang, og mormor, eller til konfirmation, mormor har skrevet en festsang, så sidder vi alle sammen og kigger på hinanden, når vi åbner den her tekst. Så står der melodi, Lotte Lilje med Dagen vi hinanden så. Hva? Så sidder jeg og begynder at panik, kigge lidt på sidemanden. Nej, du kender den heller ikke? Nej, fuck det, vi kører en knaldrød gummibåd. Du er gone, vi beder det der. Hvis det er en melodi, man kender, så er det bare altid hammer, hammer fedt. Er det ikke rigtigt? Ja, hammer, hammer fedt. Og rimelig, det bliver bare så skide søgte. Så det er bare nærmest altid den samme sang, ikke? Det er, vi fejrer dig i dag og råber hip hurra. Nej, hvor er du flot. Vi siger stort til lok. Ja. Mange tak.
Jeg var engang til, til en fest, hvor jeg blev introduceret til en sort amerikaner. Og vi var til fest, Jeff var lidt fuld. Så havde jeg fået en øl mere, så var følgende sket. Jeg blev introduceret. Min makker siger, hey Jeff, meet David. Hvis jeg havde fået en øl mere, så var det her sket. Yo, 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 my nigga! Og nu ved jeg godt, hvad I tænker. Jeff, det må du ikke sige, fordi du er hvid. Men det må jeg faktisk gerne, fordi en af mine bedste venner er racist. Altså. Nej, det passer ikke. Men en af mine bedste venner er faktisk sort. Richard, er du her? Prøv, rejs dig lige op. Hva? Okay, så vi kan lige konstatere, at, at Jeff han er ikke racist. Det sker så heller ikke det her. Jeg er som sagt lige en ølfar, men jeg når at stoppe mig selv halvvejs ind i sætningen, og David han er på ingen måde i tvivl om, hvor jeg er på vej hen, når det her det sker. Så jeg siger, yo, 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 man, name is Jeff! Jeg var lidt i tvivl, om vi skulle snakke om det her, men jeg synes, det er vigtigt for mig, fordi det kan komme til at ændre nogle liv herinde. Hvis vi snakker om en dag, jeg kom tidligere fra skole, og fandt min far knalde med naboens datter. Og nu tænker jeg nok, hvordan kan det ændre nogens liv? Jamen, min forældre er han i dag. Så... Og jeg bare lige sige til min mor, det er selvfølgelig bare for sjov, men vi ved jo godt, kvinder glemmer ikke. Jeg ved bare, når der er et skænderi om et halvt år, så siger min mor, og hvad med den gang, du knaldte naboens datter? Det var en joke, Birgit! Ja, mange tak skal I have. Der er ikke så meget mere for mig. Tag godt imod jeres vært, Søren.